For tredje gang ved Night Race, der er bilerne i Formel 4 og Formel 5-klassen klar til at køre et race. Og ja, jeg føler mig helt overbevist om, at det nok skal blive spændende, fordi vi har haft et par gode Formel 4 og Formel 5 race op til nu. Vi har Theodor Jensen på pole position, vinder af de 2 foregående løb. Vi har Leo Robinson som toer, så er det Mikkel Gård Petersen som treer, så har vi Mads H. som 4. Så følger så Mathias Bjerre Jacobsen og Oscar Wurz. Så har vi Lærke Røn Sørensen og Louis Levaux. 2 kører, som fik deres Formel 4-debut for 14 dage siden på Ring Djursland. Oliver Kratz og Magnus Petersen starter som 9 og 10. Og så har vi Frederik Steno og Mille H. på position 11 og 12. Så bliver det Line Sønderskov og Morten Strømsted. Så har vi Niels Ejner Rytter og Michelle Rasmussen. Og allerbærst, der er det Jørgen Lerskov. Jeg føler mig lige så overbevist om, at vi skal få godt race nu, og Theodor Jensen har altså bare drønstærkt kørende. Kan du huske hans forspring? Det var 13 eller 14 sekunder? Eller ja, det er rigtigt, ja. Men altså, Theodor Jensen i front for en Leo Robinson. Der er ikke sket de store rokader her gennem de første par sving. Ja, Mads H. han er kommet lidt skidt sted. Han blev fanget i trafikken i vogn 47 i den gamle Formel 5 racer. Så han har tabt et par placeringer. Og så ser det ud til, at vi kan glæde os til en kamp mellem Mikkel Gård Petersen og Mathias Bjerre Jacobsen igen. 3. og 4. bil i øjeblikket. Men Mathias han var faktisk lige op og kigge op i autokionen og true, kan man sige, Mikkel Gård. Han bremser lige for første gang sådan for alvor for enden af langsiden. Theodor Jensen rundt foran Leo Robinson, så Mikkel Gård Petersen på 3. pladsen foran Mathias Bjerre Jacobsen. Så har vi en kører, der skal bevise noget, for det er nummer 12, som var involveret i et, lidt karambolage i det, der kaldes det. Magnus Petersen. Han ligger og kæmper her med Mads Olsen. Lige sat det højre hjulpar uden for asfalten, og der kommer så en lille mindre støvsky. Og den gode Louis Levaux. Jamen, han forsøgte først at dykke indenom. Nå, det lykkes ikke. Så må vi da prøve udenom. Ja. Og det lykkes så til gengæld. Ja, Mads H. plejer ikke at være så nem at blive skier med, men her går det ikke rigtigt for ham. Nu raster ned på, det må jo så være en 8. plads faktisk. Og så er han jo også Louis Levaux. Ja, men nu har han så taget placeringen igen fra Louis Levaux. Louis kom jo forbi ved at køre yderbanesporet rundt i Hornålen. Ja, så er det nok Mads H. der har fundet melodien igen her. Det er ikke usædvanligt, lidt afhængig af baner og alt muligt vejr. Selvfølgelig også at se ham helt op på podiepladserne. Ja, der er jo 2 pladser i en, så i virkeligheden så er han jo altså førende i sin egen klasse i øjeblikket, så
Han har ikke noget skams over. Det der er i det er, at alle bilerne i Formel 4, de er ens, hvorimod bilerne i Formel 5, ja, det er altså tidligere Formel Ford 1600 biler, som er blevet monteret med lidt vinge, og så lige fået lidt ændring i vægtforholdet, således at Formel 5-bilerne er bedre matchet, eller mere ens matchet med Formel 4'erne. Men faktisk, hvis man fjerner de ting, som er smidt på en gammel Formel Ford for at gøre den til en Formel 5, og også den vægt, der er tilføjet, ja, så vil den faktisk køre hurtigere. Magnus Petersen er virkelig i angrebshumør her. Det er Mathias Bjerre, det er ved at gå ud over. Ja, Magnus går med angreb her. Ja, så ser man, han laver slingshottet, Bjerre Jacobsen. Nej, der var ikke fart nok i. Så lidt længere bagud, altså Oscar Wurz, Mads Ho og Louis Levaux og Ho, de kæmper fortsat videre. Alex Frederiksen, teamchef for Theodor Jensen. Man må sige, har ryddet bordet her ved Night Race indtil nu. Hvad er det, der sker? Jamen, jeg tror bare, at Theodor har lært en masse siden i foråret. Han har holdt en pause i Danmark, kørt en masse i Spanien, og det er bare... Nu kommer han hjem og viser, hvad han kan, og det er fedt at se. Som teamchef i et Formel 4-team, hvordan har du så med det her med, at han også kører i Porsche i DEC? Jamen altså, som jeg sagde, Theodor har lært en masse, og han er blevet god til at omstille sig mellem de forskellige ting, han kører. Så Porsche er lidt et hyggeprojekt den her weekend. Det var det her, han ville, og det han ikke lagt skjul på nede ved os, og det var... Han skulle vise, hvad han kunne i Formel 4 i dag. Så altså, Theodor Jensen, er han der, hvor Theodor Jensen han skal være, og ser vi en fremtidig dansk stjerne i ham? Det tror jeg. Der er mulighederne i hvert fald. Han har udviklet sig utrolig meget på de 2 år, han har kørt. Han er jo trods alt kun anden års racerbilskører, kan man sige, så det er alt er nyt for ham. Tak skal du have, Alex. Velkommen. Ja, det ser virkelig flot ud, det som Theodor Jensen har lavet i Formel 4-klassen her ved Night Race. Ja, det er sjældent, at vi har set en kører, som sidder så meget på det, som Theodor Jensen gør den her løbsweekend. Ups, og ja, igen, altså ja, vi skal vare vores ord, ikke? Nu har vi lige rost Theodor, så begår han altså en lille fejl her for enden af langsiden. Heldigvis så havde han så stort forspring til Leo Robinson, at det ikke gjorde noget. Så er Mads Ho oppe og kigge på Oscar Wurz bagvinge. Alt imens han selv bliver, og så havde vi lige et lille sammenstød, hvor startnummer 11 blev sendt rundt. Det var Frederik Steno. Jeg ved ikke, om det var Oliver Kratsch eller Morten Strømsted, som gjorde det. Men i hvert fald et spin til Frederik Steno. Altså, det var måske lidt for tidligt, vi fik skamrost Theodor Jensen, for han er faktisk ret meget under pres af Leo Robinson nu. De skal jo køres meget, meget præcist, de her Formel 4-biler. Faktisk mere præcist end Formel 5-bilerne. Vi kan også se det, når vi ser Mads Ho køre rundt. Nu gik han indenom Louis Levaux. Når han kører rundt, så kan han... det ser næsten ud, som om han er mere voldsom ved bilen. Han kører tættere på curbs. Han smider den hårdere ind. Mens Formel 4-bilerne, de kører altså næsten som på skinner, når man altså ikke laver en fejl. Og det er der ikke plads til. Så den lille ting, Theodor Jensen har lavet, det har givet Leo Robinson muligheden for at være med.
Det bliver i hvert fald ikke et 11 sekunders forspring i det her heat. Hvor halvdelen af løbstiden er gået. Louis Livaux, og det må være Mads Ho. Nej, Mads Ho har måske tænkt på, at han har mistet 2 placeringer. Det er Line Sønderskov. Okay, så er det... Så vidt jeg lige kunne se, ud fra den grå og også lyserøde, som lå og kæmpede... Hvem er det så? Det har det ikke været Steno, så han har fået tag i. Og 5,5 omgang tilbage, eller 5,5 minut og en omgang tilbage. Mads Ho ligger og kæmper med Oscar Wurz. Og som tidligere nævnt, Oscar Wurz er altså søn af den tidligere Formel 1-kører Alexander Wurz. Og det er jo faktisk lidt tankevækkende, at dansk Formel 4 inden for de seneste par sæsoner har haft deltagelse af 3 tidligere Formel 1-kører. Vi har haft Emerson Fittipaldi Jr., og så har vi haft Yuyo Noda, datter af ikke nu. Hideki Noda. Alexander Wurz kørte blandt andet for Benetton, gjorde han ikke det? Og en teamkammerat med Benson. Vi skal langt tilbage her. Vi skal virkelig... Ja, men jamen, jeg tror, og det er snyd at bruge Google. Det ved alle. Okay. Men Alexander Wurz i hvert fald selvfølgelig en hver kører, der kommer i Formel 1, er en hammerende god racerkører. Men han manglede jo lige det sidste i forhold til at gøre det helt store gennembrud. Var der nogle sæsoner, men... Også her der var det så Leo Robinson, som lavede kikset for enden af langsiden. Ja. Og det ser ud til at være nøjagtigt det samme, som Theodor Jensen gjorde tidligere. Så straks er der genetableret noget luft imellem dem. Og nu kommer det så også op til lidt trafik. Ja, og det er så Michelle Rasmussen. Som nok, Michelle Rasmussen er nok den kører i feltet her, der har den hurtigste mekaniker. Ja, fordi det er nemlig Miral Elovic, som vi har set som en af topkørerne i 1600 Challenge. Man kunne lige ud af øjenkrogen se Leo Robinson gå ind om Michelle i Big Mac helt op på dæksiderne. Så har han altså bidt tænderne sammen. Så var det så Jørgen Lerskov, som blev hentet med en omgang. Og Jørgen Lerskov er altså godt klar over, at han er kommet i menneskehænder nu. Og en, der også ser ud til at komme i menneskehænder, Mille Ho her, med Frederik Steno bag sig. Ja, det er jo sådan set en kamp om placering, kan man sige. De er godt nok i hver deres klasse, men de kører lige op, og det er Mille på 12. pladsen og Frederik på 13. pladsen. Så prøver Frederik Steno ved at dykke indenom her, ned ad langsiden. Men Mille Ho, kan hun holde den? Og det tvivler jeg altså på. Så skal hun lige lave slingshottet. Det skete så
Så ikke. Selvom Theodor Jensen han har styret løbet derude foran det langt, det er hele løbet faktisk, så er det faktisk Magnus Petersen, der er noteret for den hurtigste omgangstid. Han ligger ellers kun nede på en 4. plads. Men så heller ikke fordi forskellen er ret stor. Nej, det må man sige. Det er 200 dele. 200 dele, ja. Ikke det store, men lidt har også ret. Det er jo en af de ting, der bliver noteret i bøgerne, ikke? Over årene, så kan man så se pole position, hurtigste omgangstid og vinder. Og så er det jo meget fedt lige at have en af dem med hjem i bæltet. Men Magnus Petersen er altså på en 4. plads og uden for podiepladserne og ser heller ikke ud til at kunne kandidere til det. Han er over målstregen et par sekunder efter Mikkel Gård Petersen, som sidder på den 3. podieplads i øjeblikket, hvor nummer 7 på en 3. plads. Så var det så Niels Ejner Rytter, der lige blev taget med en omgang. Og jeg ved ikke, så sidder... der er nær en misforståelse der. Ja, Theodor Jensen der sidder og fægter lidt. Ja, han kommer ikke så godt igennem trafikken, men det tror jeg så heller ikke forfølgeren Leo Robinson gjorde, så det er nok status quo, når det kommer til stykket. Men taberen der, det var jo blandt andet, eller det var jo Line Sønderskov, som Theodor Jensen så vinkede til. Så hun tabte i den grad fart. Men ude på sidste omgang fortsat Theodor Jensen i front. Og det er velfortjent, altså bortset fra den lille bitte forbremsning, som gjorde, at han kom lidt ud for ideallinjen, så har han jo ikke sat en fod forkert. Så velfortjent retur her. Sidste gang ned af langsiden. Forspringet ved seneste målpassage. 1 sekund til Leo Robinson. Og terneflag nu til Theodor Jensen, som vinder for 3. gang her ved Night Race weekenden. Forspringet var 1,4 sekund til Leo Robinson, som sluttede 3,7 sekunder foran Mikkel Gård Petersen, som til mod slutningen af løbet, der blev han presset hårdt af Magnus Petersen. Og det var altså Formel 4-klassen, og ikke overraskende, så Mads H. bedst i Formel 5-klassen, hvor nummer 47. 7. plads generelt, og klar vinder af Formel 5-klassen foran Oliver Kratz, som sluttede på en 10. plads generelt, og Frederik Steno, som blev 12'er generelt. Jamen, teamchef Alex kan godt være stolt af Theodor Jensen igen. Han gjorde præcis det, han skulle. Det er jo så også ligegyldigt, om man vinder med 11 sekunder eller 1 sekund. Han vandt. Ja, både og. Både og, vil jeg sige. Pointmæssigt, så giver det ikke nogen forskel, men der er noget ego i det. Nå, resultatet er altså 1,4 sekunds forspring for Theodor Jensen, som vinder foran en Leo Robinson, og så altså Mikkel Gård Petersen på en 3. plads. Mads H. bedste Formel 5 kører slutter på en 7. plads.